Skyreach squat er en glimrende måde at få noget rotation af ryggen og skuldermobilitet ind i dine squats. Så øvelsen vil kræve for de fleste, at hælene bliver løftet op. Og jeg viser lige en gentagelse eller to. Jeg kigger op på vægten hele tiden, så jeg er sikker og ved, hvor den er henne. Og så går jeg ned her i den her position. Så det her, det hedder en skyreach i den dybe squat. Så normalt så hedder den her mobilitetsøvelse her, det er en skyreach i squatten. Og så kalder jeg det for en skyreach squat, fordi vi er oppe med vægten i den position, når vi lander ned i den dybe squat. Hånden hernede kan være god til balancen. Og det kan være, at der er en naturlig rotation af heroppe, der udad roterer du og løfter armen tæt på øret. Og så når du går ned i bevægelsen, så roterer armen lidt ind, og hele din krop bøjer sidelæns. Lad os prøve at se det fra en anden vinkel. Du kan bruge en kile til at løfte hælene, og i virkeligheden er det kun den ene hæl, der behøver at være løftet. Så nu prøver jeg lige at vise det, hvis jeg må lige se, hvis jeg gør det til min højre side. Nu har jeg vægten i højre, så skal jeg faktisk have vægten under min venstre fod, eller kilen, løftet. Fordi når jeg går ned der, det er den hæl her, der skal bære mig, eller der giver mig pladsen til at twiste. Vigtige cues er at holde albuen strakt. Bær mest vægt på den side, du går over til. Væk fra vægten, så jeg holder vægten i højre og går ned på min venstre fod med vægten. Og roter gerne kroppen heroppe i toppen. Og roter ned i squatten her, for at få mest mulig overkropsbevægelighed ind i bevægelsen. Så det er ikke en overhead squat, hvor jeg prøver at vende mig lige. Det er meget lettere end det, fordi jeg faktisk drejer min krop og hjælper mine skuldre med at stable sig under vægten på vej ned.